Tryk så. Hej og velkommen til den her video. Felix. Skal vi have duen? I dag har jeg en af mine skøger. Hvad? Jeg filmer. Jeg skal bare gøre noget sådan. I dag har jeg en eller anden mærkelig en med, som der hedder Felix. Han er bedre end mig til Fortnite. En mærkelig. En riffel. Vi skal have et win. Endnu en riffel. Og en SUP. Jo. Jeg kommer alligevel lige om 2 sekunder. Felix, er du død? Nej, du er klar team. Kan jeg se, hvad jeg mener med, han er sindssygt bedre end mig? Der er 27 mennesker tilbage. Jeg kan mærke på Windows. Kigger du på mig? Jeg skulle bare lige gøre et eller andet. Du i tiden. Han er low, han er low. No. Han var så low.
Han var så lav. Ja. Jeg har så lavet HP. Jeg er død, Felix, jeg er død. 100%. Vi kan da godt tage væk fra Tilde og få noget bedre loot, og så flække folk i finalen. Jeg er ude for Tilde. Til jer, som der ikke ved, hvad Tilted har oversat, det er den første by, der blev lavet i Fortnite. Skulle du ikke ud af byen, eller? Jeg kan ikke se, hvor zonen er. Så laver jeg min skærm. Og hvad er det der? Så er en SUG. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har allerede OP loot. Jeg har Chuck Splash. Felix, du er 1000 km væk fra mig. Jeg ved ikke helt lige, hvor langt til den her video den kommer til at vare. Det kommer i hvert fald til at vare, indtil det her game er slut. Felix, hvorfor spurgte du egentlig ikke? Hvorfor spurgte du så meget ind til mig? Hvad min kanal hed? Og alt det der. Jeg hedder Philip den seje. 2 sekunder. Jeg skal lige lukke mit op. Og til jer, der ser det her video, jeg hedder Philip den seje, så der er et airdrop, det tager jeg lige. Nej, alt er med mellemrum. Sådan Philip, og så mellemrum, den seje, og så ikke tage min guldgun, hvis jeg har en guldgun. Ja. Men alt er med mellemrum, så Philip, og så mellemrum, den seje, og så mellemrum, og så den seje. Så Philip, mellemrum, den mellemrum, og så seje. Har du fundet det? Nej. Ja. Okay. Ikke ud for zonen, dudes, mand. Skal jeg hjælpe?
Kan I se, hvad jeg mener med ham, at han er sindssyg med snipe? Måske skulle jeg have... Synes jeg skal have med i flere videoer? Du ved godt, du er med i min første video, ikke? Nå, jeg går bare op ad trapperne. Så må vi se, om jeg bliver ramt. Han er inde i huset, tror jeg. Jeg vil gerne have et kill, det har jeg faktisk ikke fået. Du. Jeg skal have et kill. Jeg vil have et kill. Jeg skal ikke kun spille Reload, jeg skal også spille Battle Royale nogle gange og alt det der. Her. Præcis. Battle Royale bliver aldrig fjernet. Nå, Felix. Det var en anden en, men okay. Jeg skal have det her loot. Felix? Vent, jeg når at komme i live. Nej! Ja. Måske, eller ja, det er det, men hvis jeg ikke dør. Du må i hvert fald ikke dø, det, så vinder vi ikke. Jeg skal nok hjælpe. Felix, jeg prøver at gøre så, at jeg flækker en af dem. Jeg ved godt, jeg dør. Jeg har ikke noget loot. Jeg vidste det. Er der mod dem? Nej, der er flere tilbage. Kom så, Felix! Har du ikke? Felix, det skal du egentlig være, når du bliver stor. Nej. Så jeg prøver et game mere? Okay. I alt skal I lige få at se. Så har jeg... I kan lige se, hvor mange skins jeg har. 60 skins i alt. Så har vi shoppen her. Så fed. Felix, hvad skal vi spille? Hvor alle er blevet så glade for Reload. Jeg er faktisk ikke så glad for Reload så meget. Jeg kan godt lide det, men jeg er ikke så stor fan af det. Det
Skal vi prøve at spille... Hvad skal vi spille? Kan du ikke? Nok også fordi jeg kan sætte en YouTube-video op endnu. Skal vi bare prøve at tage måske et game her? Skal vi? Og husk at like og subscribe. Det er helt gratis. Hvad? Jeg prøver nemlig at få en play button. Får man ikke en play button for at have 100.000 likes? Får man ikke en play button for at have 100.000 subscribers? Jeg vil bare gerne have en silver. Jeg vil være større end Nathan. Nu vil jeg køre bil. Og det kan jeg ikke bestemme. Hej Felix. Nå ja, en knaller. Skal vi lande i... Jeg overgår ikke at lande være i, hvad hedder det, teltet. Nej, så er der en lige bag mig. Wow, Philip, hvor er jeg dårlig. Har du flækket ham? Så rammer han mig lige. Det klipper jeg ud af vinduet. Nej, ud af videoen. Men Felix, følger du egentlig nogen på YouTube? Jeg tror godt, vi kunne vinde det her game. Jeg kommer sikkert også til at tage Magnus med i nogle videoer, eller dig. Tænk, hvis jeg tager dig, Magnus og alle mulige andre med til måske Red Blue eller et eller andet. Og jeg vil spille meget her. Og jeg skal også lave challenge på min næste video måske.
Bare teltet. Jeg lander ved dig. Jeg lander ved det der hule, Felix-agtige hemmelige. Ja, det gør jeg faktisk også. Så hvis folk her ikke har våben, så kan de godt få at se. De skal smage på donuts. Så jeg som der ikke ved det, så er der en hemmelig hule hernede. Måske skulle jeg have en af mine fans måske med i en video. Det skal man ikke. Du siger, du er død. Min revolver er dårlig. Fucking er sindssygt, den her shotgun. Den her shotgun er sindssygt i hovedet, Felix. Altså nødt til... Det er noget af det... I chatten. Nå, er chatten. Jeg skal lige se chatten. Jeg kan godt lide, du bare... fik du ham ned til fall damage, eller faldt han ned? Men så fik du bare killet. Du var heldig. Jeg sidder og looter. Den der shotgun, der er lidt langagtig, den er sindssyg god. I hvert fald i hovedet, jeg ved ikke på kroppen, men i hovedet. Jeg havde den med 51 HP, ikke Felix? Jeg har 51 HP, og så fik jeg. Felix, prøv at se, det er den her, jeg mener, jeg synes, der er sindssyg. Jeg har fået et kill. Nok fordi, at de bliver healer. Der er ikke mange, der er faktisk nogen, der ikke ved, at man kan reload. Jeg er heller ikke bange for at bruge. Felix er lidt bange for, at der er folk her, siden der er blevet bygget. Det er så meget. Wow. Det kunne jeg ikke have svaret på længere. Om der var folk. Ikke behøver at se. Nej, det gjorde du så ikke. Nå, du var 2 andre. Ja, jeg reloader lige. Jeg havde sådan en god shotgun. Man. Dudes, man.
Vil du godt lige gå hen og hente mit loot til mig? Hej. Ah! Nej, jeg har... Nå. Ja. Det kunne også være fedt, hvis vi pickaxede ham. Den næste person, den vil jeg pickaxe, haha. Men kan du ikke gå, en eller anden person, siger Felix. Men synes, hvorfor skal du bøde dig så meget? Jeg dør. Tilted Towers er en forvirrende by. Jeg går herind. Jeg har fundet et telt. Hvorfor er der et telt inde i et hus? Dude, mand. Det skulle jeg ikke have gjort. Jeg har ikke nogen shotgun. Og jeg vidste det. Ses. Jeg fik lige en shotgun, men den kan jeg ikke bruge længere. Jeg lander lige ned og tager mit loot, okay? Hvor er mit loot nu henne? Her, der var mit loot. Håber jeg. Lad lige være. Reload. Felix, jeg kan ikke få mit loot, så jeg tager de her. Nu står jeg det her træ og skyder dem. Hallo. De stod seriøst op og flægte mig på et træ. Nu lander jeg nede hos dig. Har du noget godt loot overhovedet? Felix! Ja, det kunne du godt hjælpe lidt. Hvad? De har været inde i teltet, jo. Kan du spame mine? Ses! Seriøst. Felix, de er så irriterende. Ja, den på den der. Felix, vil du lige hele mig hernede? Godmorgen, så. Hvorfor er der hele tiden nogen, der skal nakke mig? En shotgun. Nu skal vi flække de der personer. De er her, Felix. Du må meget gerne hjælpe. Hvad kaldte du mig for? Nej. Nu har du ikke nogen venner mere. Eller de har ikke.
Måske er vi himlen, det ved jeg aldrig. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skyder hen. Er det det, der bedre, jeg skal skyde? Det er bare mit buildings. Ja, tak fordi du har plukket mig ind. Nu er det også ligesom om det var mit kedel. Nu er vi ligesom om det var mit kedel. Tak, det her, det var mit kedel. Hvad? Jeg er 500, så du skal ikke... Ah! Når jeg står bare her og venter på, at du healer. Hvor står du? Hvorfor er du så langt væk? Nå, havde du også momorkanen i fjeset. Nå, jeg kommer og hygger med dig lige om lidt, okay? Hej Felix, jeg kommer lige ned og hygger. Undskyld, men må jeg lige tage det her ærtror, hvis det er reddet eller hvad? Giv mig det her. Mit loot falder ned. Hvem? Det er også crowded. Ej, mig frisk tomato. Felix, det er lidt kedeligt bare at se på dig spille. Kan der ikke ske noget? Ja. Yeah. Det er ikke min skyld, hvis du dør, og ved du godt, ikke? Det er dig mod... Hvor mange teams er der egentlig tilbage? 3 teams tilbage. Der er 3 teams tilbage. Du har gjort ham virkelig low. Gør vi? Ja! Så kan I se, at vi har vundet det her game. Jeg vil turn dig lige. Jeg skal købe noget.
Jeg tror, Felix, skal vi slutte videoen? Jeg tror, det var det, vi lavede for i dag. Så vi ses i næste video. Bye bye.